Jamen goddag og velkommen til min begravelse. Richard. Johannes, det er det liv, min assistent. Richard, du skal smile lidt mere, min pige. Nå. Her opstår præsten ved siden af min kiste, som er dækket af hundredvis af blomster. Og hernede sidder min kone Elisabeth. Tårerne triller ned af hendes kinder. Og hun sådan vrider sine hænder. Og hun kan ikke holde ud og kigge op på kisten af bare sorg. Og kirken den er fyldt til randen med mennesker. Præsten taler højtideligt om mine bedrifter. Så med et er der en mand, der rejser sig op. Jeg bliver stående blandt gæsterne, eller skal jeg gå op? Oppe. Og dig, du kan komme og sidde ved siden af mig, ikke? Så har han nogen at tale til. Jeg taler nu på vegne af afdøde.